Så er det simpelthen blevet eftermiddag, og vi har langt om længe fået besøg i studiet. Nyde Søren, det er Pau, der står her og er klar til at spise vores chili-udfordring. Pau, hvor vant er du til stærk mad? Jamen, jeg spiser rimelig tit stærk mad, okay. Men dog ikke den kaliber, der tror jeg ikke. Nej. Nej. Du kan se, den ser egentlig meget uskyldig ud, ikke? Den ligger nede i morgenkommendets dybe tallerken der. Den ligner nærmest en tomat, ikke? Ja. Indskrumpet jordbær. Ja. Men det er det ikke. Det smager slet ikke i nærheden af det. Den skulle bare være rigtig, rigtig godt stærk. Vi er over 1 million Scovilles, som er målenheden for chilier. Whatever that is. Jamen, det er bare en målenhed. Du har taget gummihandsker på, når du skal røre ved. Ja, jeg er rimelig stærk. Og... Ja. Men hvorfor det? Du skal ikke spise den med hænderne? Nej, men jeg har prøvet at knuppe mig selv i øjnene med chili på hænderne, for det er ikke sjovt. Du tror ikke, du skal sluge en gummihandske også, for at din mave ikke tager skade? Nej. Okay. Men du er ikke vant til at spise de der sindssygt stærke chilier. Nej. Gør du det her for at komme i radioen? Overhovedet ikke. Det er bare en udfordring. Det er en udfordring. Og så sagde jeg, der var ikke nogen, der turde jo. Jamen, det er der heller ikke. Vi har spurgt hele morgenen i dag også, og der var ikke nogen. Men du skrev jo allerede ind i sidste uge, at du var frisk på en udfordring. Så alle de andre, de sagde bare... Det turde vi ikke. Men Pau, jeg synes bare, in your own time. Hvor meget skal jeg spise? Du tager bare en bid. Vil du have ørebøffer på, så du kan høre dig selv skrige? Nej, jeg springer over, så det er ikke dumt. Okay. Meget fornuftigt. Jeg springer ud i det. Ja, værsgo. Tag en bid. Nej, det går galt, det der. Hvor er hjertestarteren? Har vi den? Nej, den er nede i kantinen, så vi må lige rende ned. Skal han spise det hele? Nej, han skal bare lige tage en god bid. Ja, han har taget en god bid. Ja, kan du smage noget, Pau? Smager lidt af peber, og så kan jeg smage, at den er lidt stærk nu også. Det smager lidt af peber. Se, det er vores husvind, Søren sagde, det var, at den lige tager lidt tid, før den varmer op. Den bliver også stærk nu. Nu bliver den stærk. Okay, brækposen er derovre. Ja, brækposen er lige der ved siden af dig, hvis du går galt. Snupper lige min mælk. Nå, nu skal der hentes mælk. Så nu går det galt. Altså, jeg kan mærke, at den krasser lidt hernede. Ja. Her, ja. Den krasser lidt. Ja. Men ikke så meget, som jeg havde forventet. Er det rigtigt? Nå. Men nu ved jeg der ikke, er ikke engang tøj i øjnene, eller kan du mærke, at der kommer sveden? Kommer der sved på borgerhæberne nu? Jeg kan mærke sådan lidt på panden og... Men der er ikke tårer. Jeg har slet ikke tårer. Du kaster nogle udtryk som Scoville og sådan noget. Du ved noget om chili. Er det sådan, at man tager biden, og så går det langsomt, og så hurtigt og hurtigt? Så vidt jeg forstår, der nu... Spang lige ud i det igen. Ja, tag en bid mere. Tag den der, Pau. Du bare op, Pau. Ved du hvad, vi har masser. Prøv at høre. Det, lige den her har jeg fået at vide. Den husvend Søren, som har plukket den i drivhuset her til morgen, siger, at den her det er sådan en, der lige kræver lidt opvarmning. De første par bider, det er sådan lidt... Eller de første par sekunder, der føles som om, du har taget en lidt stærk peberfrugt. Var det rigtigt, Pau? Er det sådan nogenlunde det? Meget stærk peberfrugt. Og så efterhånden, så vokser den. Og nu kommer den. Nu skal der lige lidt mælk indenbords. Så det, jeg har fået at vide også, det er, at den faktisk godt kan bevæge, og det er ikke sikkert, at mælken så lige hjælper de første par minutter. har vi brød med? Den brænder stadig. Den brænder stadig, og du har skyllet lidt med mælken. Men hjælpen lidt. Hjælpen, okay. Aha. Altså, jeg prøver nogle retter, hvor jeg virkelig ikke kunne snakke eller trække ved og sådan noget bagefter. Så det her, det er lidt bare noget. Det er sgu lidt imponerende. Ja. Det er verdens næststærkeste chili, han står og gumler i sig her. Måske siger det lidt om husvend Sørens evner i et drivhus, altså, fordi at det kan være, det er noget andet, han har. Men var det ikke noget med, at den ikke var så stærk? Var jeg... Jo, han siger jo, fordi den ikke har fået det varme, som den får der, hvor den egentlig kommer fra, og så bliver den ikke helt så stærk. Jeg tror, hvis den kom dernede fra, så tror jeg ikke, jeg har stået sådan lige nu. Really? Nej, jeg vil godt prøve, jeg synes bare, at han fortjener en hånd i vand. Sådan der! Han gjorde noget, hverken nyhed sådan eller ej ture. Vi turer simpelthen ikke at smage på den her... Den hedder Infinity Chili, og skulle være verdens næststærkeste. Pau, tusind tak, fordi du kiggede forbi. Du tager selvfølgelig bare både chili og morgenkommende skål og det hele med dig hjem igen. Jeg synes, det er imponerende, at han ligner bare en, der står og venter på bussen. Ja. Nå, men hvornår kommer bussen? Jeg tager bilen hjem. Og det lyder fornuftigt. Jeg håber ikke, det går galt med chilien. Nej, det håber jeg. Stærkt gået, Pau.